er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Velkommen til Smil TV. Så har jeg fået gæst i studiet. Og du hedder Anne. Jeg hedder Anne, ja. Og er kok. Ja, jeg er egentlig mest journalist, men jeg laver mad inde i fjernsynet. Ja, det er rigtigt. Ja, ja. Og skriver kogebøger og sådan noget. Ja. Ja. Kan du fortælle lidt om dig selv? Jamen jeg er jo uddannet blandt andet journalist. Og så laver jeg mad i nogle tv-programmer en gang imellem, skriver kogebøger og sådan nogle ting. Det er det, jeg arbejder mest med. Skriver rigtig, rigtig meget. Ja. Jeg kan også læse mig til, at du er coach også for noget, sådan noget sundheds eller andet. Nej, ikke coach. Nej, nej. Men jeg arbejder lidt med sundhed og holder mange foredrag omkring sådan noget med sundhed og hvordan man skal spise, hvorfor det er vigtigt at spise sundt og godt, og hvorfor det er vigtigt at træne og sådan nogle ting. Det er rigtigt. Ja. Hvad kalder man sådan noget så? Det ved jeg ikke, hvad man kalder det. Foredragsholder plejer jeg egentlig bare at kalde det, fordi det er ikke sådan, at jeg arbejder med sundhed på den måde. Altså, jeg kan godt rådgive lidt omkring det, men jeg er ikke uddannet til at... Altså, så det er mere, hvad jeg selv gør for at holde mig sund, og så er det noget, som andre nogle gange synes, de kan lære noget af. Og så har jeg set nogle af jeres udsendelser. Du rejser sammen med en journalist, der hedder Anders, hvor du laver nogle madprogrammer. Ja, det er rigtigt. Anders og jeg, vi har rejst om... Ja, først rundt i hele Danmark i rigtig mange år og lavet programmer fra alle mulige steder. Og så er vi begyndt at rejse til udlandet også og lave programmer der. Vi har været i USA, og vi har været i England og Wales, hele Storbritannien. Og i år har vi så været i Mellemøsten. Jeg kommer lige op for DR, hvor jeg har været op og se det sidste program igennem. Vi har besøgt Oman og Jordan og Israel og Libanon. Så det har været meget spændende at rejse rundt derover og møde danskere, der bor derover og lave mad. På de kanter der. Det er noget, selvfølgelig noget andet mad, end vi laver herhjemme, men virkelig, virkelig dejlig mad, de har. Det må også være sjovt for både for kamerafolkene og så for jer at være ude og lave sådan noget. Udover at være på, men også i kulissen, der må der også være et godt sammenhold og hygge. Ja, men det er vigtigt, vil jeg sige, især når man rejser og arbejder sammen på den måde, ikke? At så skal man skal kunne lide hinanden, og man skal have det sjovt sammen, fordi at selvom det er sjovt at lave fjernsyn, så er det jo også hårdt arbejde. Altså, vi står tidligt op og går sent i seng, og vores fotografer, de bærer rundt på sådan nogle store kameraer på 12 kilo på skulderen hele dagen, ikke? Så de skal både være stærke, og så skal de også synes, at det er sjovt. Også næste morgen, når man skal tidligt op igen og lave en solopgang og alt det der. Så vi har et meget, meget godt sammenhold på vores lille hold der. Hvor lang tid har du lavet de udsendelser? Jamen, jeg har lavet tv siden 2005, så det er 14 år. Og jeg tror, dem med Anders her, har vi lavet 10 år cirka. Så det er mange år. Ja. Du startede som journalist. Har du så gået på journalisthøjskolen eller her i Aarhus? Ja, jeg er faktisk uddannet socialpædagog først, og så har jeg taget sådan en journalistisk overbygning på Journalisthøjskolen for at blive bedre til at skrive og lave tv og sådan nogle ting. Ja, meget spændende. Så du kommer her fra Aarhus så? Ja, jeg er opvokset ude i Højbjerg, og så har jeg boet i Åbyhøj de sidste 25 år af mit liv, tror jeg. Ja, Åbyhøj, det kender jeg godt, for det er jo nærmest været mit barndoms... Anbardems hjem. Okay. Mine morfædre og farfædre, eller morfar og farmor og farfar, og de boede jo ved Høj. Okay. Hvad bruger du egentlig så din fritid til? Jeg bruger den på rigtig mange ting, synes jeg. Jeg kan godt lide at dyrke motion, så jeg går til yoga, jeg går til styrketræning, og jeg løber, og så laver jeg selvfølgelig en frygtelig masse mad, og sammen med mine venner, og jeg læser meget, og rejser meget, og
Så det er sådan rimelig bredt, hvad jeg bruger min fritid til. Jeg kan også godt lide bare at lave ingenting, og gå en tur ud i skoven og ikke lave noget som helst. Det synes jeg også er dejligt, sådan slap helt af. Jamen, det var bare det, jeg ville spørge dig om. Og så vil jeg høre om, hvad dit største ønske er i livet. Mit største ønske i livet er, at vi får fred i verden. Kan du klare det? Det tror jeg ikke, men jeg vil prøve her. Tusind tak, fordi du kom. Jamen, det var hyggeligt. Tak, fordi jeg måtte komme. Og vi siger tak herfra, og hej med jer alle sammen. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.